er tilbage med læs sammen med Lærke. Nu skal vi læse den her bog, som der hedder Ib for Lus. Åbner den lige. Det var bagpå. Ups. Åbner den lige. Ib legede på sit værelse. Pludselig fandt han en god lus i sit hår. Han gik ud til sin far og spurgte, hvad det for et mærkeligt skrubskør for dyr. Så sagde faren, haha, det er bare en lus. Nu skal du i bad senere i dag. Moren siger, glemmer at vise billedet. Hendes mor siger, vis mig din lus nu, eller jeg kvæler dig på 1 sekund. Så nu skal Ib i bad. Hendes mor er rasende på ham. Han skal i bad og kammes med en kam. Ups. Hans far siger, det var dog en meget pæn lus. Skal vi beholde den som et kæledyr? Moren siger, nej tak, den må du godt tage og smide ud. Moren siger, nu er det dejligt roligt og ingen lus omkring. Det er godt. Ib siger, hvad er det i mors hår? Så siger hans far, det er et lusseæg, hun har i håret. Og det viskede de. Så snip, snap, stod, så er historien